Ja, nu begynder det vist så småt at hjælpe på det. Og jeg fik lyst til at sige til jer, at når vi når hertil, så tænker jeg ofte, mund vores gode, trofaste publikum stadig synes, at det er umagen værd at begive sig ud i mørke og kulde for at deltage i Munkekorets adventskoncert. Og rigtig mange gange er vi jo blevet glædeligt overraskede, og den samme gode følelse har vi i dag. Tak, fordi I bakker os op. Opbakningen har vi også i rigeligt mål fra vores dirigent Uffe Hansen og organist Claus Andersen, som begge hjælper os det bedste, de kan. Vi glæder os. Adventstiden er jo højsæsonen for samvær, varme, lys og sang og musik, og vi håber at kunne bidrage på alle fronter i aften. Næh, forresten, det er jo ikke kun koret, der bidrager. Det gør vi alle sammen, og det er det, der er det fede ved den her aften. Og derfor er I alle sammen så hjertelig velkomne. Også selvom en del har siddet her et godt stykke tid. Jeg beklager virkelig den forvirring, der har været med hensyn til starttidspunktet. Det skal ikke gentage sig. Nå, men vi må se at komme i gang, og naturligvis starter en adventskoncert med Vær velkommen Herrens år.
En gammel kending er. Der er ingenting i verden. Hov, jeg skal lige huske at trykke på den her. Ja, det er lidt på det. Ja, det gjorde det sådan. En gammel kending er. Der er ingenting i verden så stille som sne. Og det udsagn kan vi vist alle ikke genkende til, mon ikke. Ganske vist er det jo lidt længe siden, vi har set det rigtige snevejr, men fornemmelsen glemmer vi aldrig. Og det er ikke forbeholdt børn at mærke en glæde, når sneen daler lige så stille. Det sætter de fleste i en eventyrstemning. Blandt andet sammenligner forfatteren Snefnug med hvide svanedug, der falder fra himlens hvide vinger. Og han synes også, at det er som hvide tanker, der svinger sig tyst i dans. Måske bare høre. Til ro. Den handler om stilheden, når solen er ved at gå ned, og roen falder på både mennesker og natur. Prøv lige at se det for jer. En lilla lyserød magi. Et sind, der åbner sig. En fred, der rækker vidt. Et hav, der åbner sig til ro. En strand, der mørk og så blidt. En tænderse ren og rød magi. En fred, der rækker vidt. Men se, holder mænder. En mand, der mærker sig så blød nu.
de blandt andet måtte sige farvel til Benny Andersen. Heldigvis har han derefter ladt os en god og omfangsrig arv. Mange tænker nok først og fremmest på hans hyggelige og charmerende tekster, som kalder på smilet, men han rummede jo faktisk mange forskellige stemninger, og I skal nu høre Mørkets sang, som både rummer det optimistiske og det mere dunkle. Men det er jo sådan, livet er. Et citat fra sangen, som jeg rigtig godt kan lide, er: affind dig ikke med mørkets magi, rut med dit forråd af glæde. Tænk engang at have glæden på lager, og så bare strø om sig med den. Fedt, ikke også? Yeah.
Ja, så slår vi lidt over i det engelske. Angels we have heard on high. Vi er nu ude på marken, hvor englene kan høre synge lige så sødt over sletterne, og bjergene giver genlyd. Melodien vil en del nok kunne genkende, i hvert fald der, hvor der er en hel masse med Gloria. Det tror jeg godt, I kender. Angels we have heard. Ære.
gjorde I rigtig godt. Det er jo godt mærke, I var med på det der med den fjerde og sidste. Nu er det blevet tid for en julehistorie. Så nu må koret godt sidde ned og hvile sig lidt. Og jeg skal lige have skiftet briller og sådan lidt. Så er vi snart ved at være klar. Historiens handling foregår i 1958, og meget har jo ændret sig siden da. Men temaet i fortællingen er vist evigt aktuelt. Nu skal I høre. Drengen skubbede kødet rundt på tallerkenen. Det sortnede bag hans øjne. Der hang en tung tordensky ind i hovedet. Det sved, og han blinkede. Spis rundt i knæ, sagde far, og sendte ham et af de der truende blikke. Han havde spist en halv kartoffel og lidt af rødkålen. Han skar et lille hjørne af kødet og kom det i munden. Struppen snørrede sig helt sammen, og kødet voksede og voksede og blev helt loddent i smagen. Han fik bræk fornemmelser, og så spyttede han kødklumpen ud på sin tallerken. Spis dit kød, ellers bliver du sendt i seng, sagde far. Mor lagde kniv og gaf. Ej, ved du nu hvad, Oluf? Da ikke på en juleaften. Og så lagde hun hænderne i skødet med et suk. Det skal du ikke blande dig i, Gerda, sagde far vredt. Det er altså 58. Så smag dig i det mindste på sværen, min dreng, sagde mor. Den er da dejlig sprød. Hold nu op med at pylde, Gerda. De spiste videre. Drengen rørte overhovedet ikke med. Så er det i seng, beordrede far. Gummistøvlerne gled i den sjappede sne, og hans hjerte hamrede. Han løb op over Peter Sørensens mark og videre ned gennem Rågelunden. De troede jo, han lå i sin seng nu, men han var kravlet ud af vinduet. Han måtte væk. Han havde jo vidst det hele tiden. Lige siden den dag i november havde han for alvor vidst det. Slagtermester Kruse var kommet kl. 8 om morgenen, men der var han jo for længst cyklet i skole. Heldigvis. Han vidste godt, hvordan det gik til. Han havde jo set det en gang for i år, hvor de havde gjort det i kartoffelferien. Og det var en gang for meget. Han havde været helt hvid i hovedet. Far havde sagt, at han var et slemt pjok. Men han var ligeglad. Han ville aldrig se det mere. Og alligevel kørte billederne jo ind i hans hoved. Især når han sov. Men den dag her i november, da slagter Kruse igen var tilkaldt, havde han slet ikke fulgt med i timerne. Han havde ikke kunnet få det ud af hovedet. Han så hele tiden for sig, hvordan de bandt grisen og lagde den på stien med maven nedad. Og den skreg, og den skreg. Og så lagde de stien vandret hen over et kar, og Kruse stak grisen i halsen med en lang kniv, så blodet kunne løbe af den og ned i en spand, som mor stod og rørte i, fordi det ikke måtte størkne. Der blev hældt rugmel i spanden, og mor rørte og rørte, mens grisens skrig efterhånden blev svagere, og den til sidst døde. De skoldede den og skrabede alle hårene af. Så blev den vendt og bundet fast i bagbenene, og stien blev rejst op. Kruse skar grisen op og tog indvoldene ud, og der hang den så resten af dagen, indtil mor parterede den ind i køkkenet. Og gudskelov, at andelsforeningen havde bygget et frysehus, sagde hun. Der var 16 bokse i alt, og man kunne leje en hel eller en halv bokse efter behov. Så nu behøvede hun ikke at salte alting, som hun gjorde tidligere. Og det var drengen jo glad for, fordi han havde saltet kød, men han skulle jo spise det, selvom det sved i munden og brændte hele vejen ned gennem halsen. Da mor havde skåret grisen i stykker og pakket alle delene ind, først i frysepapir og så i brunt papir, så læssede far det hele på trillebøren og kørte det op til boksen. Han måtte gå to gange. Nu havde de kød til et helt år. Imens hældte mor blandingen af blod og rugmel ned i grisens tyktarm, som hun lige havde renset.
Og så havde de blodpølse til de næste lange tider. Drengen hadede blodpølse. Han sad på Carl Petersens pølleaft og nullerede sine fødder. De var iskolde, og den ene strømpe var våd, for der var revner i gummistøvlen. Han plejede jo at tage ekstra sokker på, men det havde han slet ikke nået nu. De gummistøvler skulle holde til foråret, sagde mor, også selvom de klemte, for drengens fødder voksede, som om de blev betalt for det. Og de havde jo ikke råd til nye støvler hele tiden og så igen. Og søskende havde han jo ingen af, så de kunne gå i arv. Da han havde fået liv i fødderne, lagde han sig tilbage i høet og ventede på, at hans hjerte skulle holde op med at dunke så voldsomt. Og da det efterhånden holdt op med ham og til sidst slog sådan helt almindeligt, så gik der hul på tordenskyen, og vandet fossede ned over de rødmossede kinder. Ja, han kunne altså ikke huske, at han nogensinde havde grædt så meget, for store drenge de græder ikke. Men han var ligeglad, for der var jo ingen, der så ham nu. Han satte ikke lyd på, han lod bare tårne trille ned i ørerne, så det kildede. De får mig ikke til det, mumlede han, og borede sig godt ned i høet. Han snøftede og tørrede snot og tårer af i ærmet, selvom det var den nye brug cardigan, han havde på. Men han var da ligeglad. De får mig ikke til det, viskede han og spekulerede på, hvad han måtte have fået i julegave, hvis han nu havde spist kødet. For der lå jo tre pakker under juletræet, og den ene var til ham. Men han var ligeglad. De får mig ikke til det, sagde han igen og igen. Og mens han lå og kiggede op på en blåsort himmel, strimmel af himlen gennem en revne i taget, og midt i det blåsorte blinkede en stjerne. Han stirrede op på den. Jeg gør det ikke, sagde han så ind et rasende, at han nærmest blev bange for sig selv. Han havde ikke noget ur. Det ville han få om 2 år, når han skulle konfirmeres stadig. Men klokken var nok ikke meget mere end 8, der var længe til i morgen tidlig, hvor de så ville opdage, at han var væk. En hel aften og en hel nat. Og de ville jo nok begynde at lede efter ham, og de ville også finde ham til sidst, hvis han blev liggende på Carl Petersens hølloft, hvor han havde leget 100 gange med Carl Petersens døtre. Dem havde Carl Petersen 4 af, og ikke nogen kone, men en husbestyrerinde, der var så skrab som bare pokker. Carl Petersen var ellers en rar mand. Han hjalp ham tit med arbejde på gården, før han havde jo ingen sønner. Ja, jeg ville nu ellers godt have haft sådan en rask knæk som dig, sagde han engang. Så var der jo en til at drive gården videre. Ja, jeg tror nu ikke, jeg vil bo på landet, når jeg bliver voksen, havde drengen svaret. Åh, du har da ellers sådan et godt tag på dyrene. Se nu bare den der bette gris, der følger dig i hælene, hvor du end går. Det var Sofus. Carl Petersen havde snakket om. I foråret fik soen bare en enkelt gris, og da den var en uge gammel, så døde soen, og drengen fik lov til at flaske grisen op. Han begyndte at lukke den ud i haven, når han kom hjem fra skole, og de legede hver dag, at grisen fulgte ham overalt. Når han gik til købmanden for mor, så stod den udenfor og ventede. Han døbte den Sofus. Knyt dig nu ikke for meget til den, havde mor sagt. Det går jo med den, som med alle de andre. Men det lå jo langt ude i fremtiden, og drengen knyttede sig mere til Sofus end til noget andet levende væsen. Han kunne simpelthen ikke lade være. Også selvom han godt vidste, hvordan det ville ende. Alle i byen morede sig over drengen og grisen, der altid fulgte sad. Far arbejdede på cementfabrikken, for man kunne jo ikke leve af at være husmand. Og Sofus var altid blevet lukket ind i grishuset, inden far kom hjem. Det sørgede drengen for. Men Sofus voksede og voksede, og en skønne dag, så var han 3/4 år. Og så et slut. De havde ringet til slagtermester Kruse. De slagtede hvert år inden jul. Han vidste det jo godt. Han havde vidst hele tiden, hvordan det ville ende. Og her lå han så. Og lidt efter lidt gik det op for ham, at det var værre, end han først havde troet. Det var så slemt, at han blev svimmel bare ved tanken. Det strakte sig et helt år frem i tiden. Problemet var medister og stegt flæsk og frikadeller og koteletter og karbonader fra nu af, og til Sofus var spist op.
For fremtiden kunne han kun spise aftensmad de dage, hvor de fik brød eller fisk, eller noget med høns eller oksekød ved særlige lejligheder, købt i dyredomme hos Slagter Kruse. Alle de andre dage måtte han nægte at spise og lade sig beordre i seng uden aftensmad. Det gik aldrig. Han kunne slet ikke overskue det, og tårerne piblede frem igen. Han kunne ikke komme hjem, så længe Sofus lå i fryseboksen. Han græd, så hele kroppen skælvede, og han frøs. Hvor længe han lå sådan, det vidste han faktisk ikke, men pludselig satte han sig op med tæt. Sofus måtte fjernes fra fryseboksen. Han vidste godt, hvad for en af de 16 bokse, der var deres, for det var nemlig nummer 7. Den måtte brydes op. Han måtte dirke låsen op til frysehuset. Ja, han skyndte sig ned ad stien. Han sneg sig hen til stuehuset og kiggede ind. Carl Petersen og husbestyrerinde, de sad og drak kaffe, og de fire piger legede med de gaver, som de sikkert lige havde pakket ud. Bornholmeren viste 8:30. Han kendte gården som sin egen bukselomme. Han vidste, at der lå stoltråd og sække i laden, og der stod en spade for enden af kostanden. Nu var det bare med ikke at knirke med dørene eller vælte mælkejungerne. Han kunne sagtens lave en dirk, det var en smal sag. Han fandt noget stoltråd ned i lommen med det, tog en tom sæk, greb spaden og spændede afsted og gled og faldt og rejste sig og løb videre. Frysehuset lå i udkanten af byen. Heldigvis, så var der nok ingen, der så ham. De var fyldt godt op, de der 16 bokse, for alle slagtede jo inden jul. Da han nåede derhen, var han så forpustet, at han måtte lige stå lidt for at få vejret. Varmen havde han i hvert fald fået. Han ville bryde flere af boksene op, så det så ud, som om det var hærværk. Det skulle jo ikke bare være deres boks, det gik ud over. Men først skulle han ind i frysehuset. Han bøjede stoltråden, lirkede den ind i nøglehullet og vred til. Døren sprang op. Han lukkede den efter sig og tændte lyset. Og det kunne jo ikke ses udenfor, for der var ikke vinduer i frysehuset. Boksene havde været en hængelås. Han satte spaden på håndtaget til nummer 3, brækkede det i stykker og løftede låget. 7 af kødpakkerne røg ned i tækken. Så gik han udenfor og kastede dem på marken, så langt han kunne. Nu brækkede han håndtaget til nummer 13 i stykker, det var smedens, og tog nogle pakker op. Dem lagde han i hjørnet. Til sidst brød han deres egen boks op, løftede låget, og der lå Sofus i 50 brune pakker. Der sad mærkesedler på dem alle sammen med, hvad var der i dem? Ribbingsteg, slag, flæsk, småkød og så videre. Og så lå der et halvt grisehoved, som ikke engang var pakket ordentligt ind. Mor havde lavet sylte herop til jul af den anden halvdel. Han tømte boksen og lagde pakkerne fra nummer 13 smedens ned i den. Han fyldte så meget i sækken, han kunne bære og løb ned i lunden, hvor rågerne havde skidt så meget på træerne, at de var gået helt ud. Her kom aldrig en levende sjæl. Så tømte han sækken og løb tilbage, fyldte sækken op og løb ned i lunden. Han måtte frem og tilbage 6 gange. Det frøs ikke, så jorden var nogenlunde til at grave i. Han svedte, og han stønnede ikke desto mindre. Det var hårdt arbejde, men han havde aldrig følt sig så fuld af kræfter. Da han havde gravet nogle dybe huller, fordelte han pakkerne i dem og dækkede til med jord. Åh, Sofus, den bitte stakkel, tænkte han. Han stampede jorden godt til, og så stod han stille et øjeblik. Så foldede han hænderne og kiggede op på den kæmpe, store, blåsorte himmel. Kære Gud, jeg har nu begravet Sofus. Jeg blev nødt til det, for ellers så skulle jeg spise ham, og det kunne jeg ikke. Jeg ved godt, at det er synd for mor og far, at de mister alt det kød, men der var altså ikke andet at gøre. Tilgiv mig, vor Herre, og lad Sofus hvile i fred. Amen. Turen tilbage til Carl Petersen føltes meget lang. Han var så udmattet, at det sitrede i kroppen. Spaden blev stillet, hvor han havde taget den, og sækken lagt på plads. H.
På vejen hjem smed han for en sikkerheds skyld dirken i gadekæret og skyllede de mudrede gummistøvler. Så listede han rundt om huset og kravlede ind af vinduet til sit værelse. Hvad må klokken var? Mor og far var jo ikke gået i seng endnu, for der var lys i stuen. Han trak gummistøvlerne af og stillede dem på amtsavisen. Så klædte han sig af og tog sin stribede pyjamas på. Næste dag skulle de heldigvis tidligt med toget op til moster Grete og onkel Ip. Men de havde en stor gård med bøger og grise og får og hunde og det hele oppe ved Mariagerfjorden. Og de to piger, kusine Hanne og kusine Tove. 2 dage skulle de være der, og de fik helt sikkert både flæskesteg og sylte og rullepølse og kogt flæsk med sinder. Men det var jo altså ikke lavet af Sofus. Og når de kom hjem anden jul der om aftenen, så skulle far på cementfabrikken næste morgen, og mor ville nok give ham lov til at spise franskbrød med syltetøj og rugbrødsmadder med sukker til frokost, i stedet for resten af julemaden. Kroppen blev tungere og tungere ned under dynen. Tordenskyen inde i hovedet var forsvundet. Han følte sig slap og søvnig og lettet. Og han kunne altså ikke huske, at han nogensinde havde været så træt. Han lukkede øjnene og foldede hænderne og viskede, "I fik mig ikke til det." Og så sov han. Det er aldrig så let at vælge en historie, men den her, den kunne jeg altså ikke rigtig stå for. Nå, vi skal jo lidt videre i programmet her, så nu skal Tore nok op og stå igen. Hun ikke, vi har fået hvilet benene nok nu. For nu skal vi jo synge sammen, alle sammen, den vi kender og holder meget af, Glade Jul. Thank you.
jeg gerne synge lidt for jer igen, og nu kommer der en lille enkel sang om Maria, der kan få roser til at bryde frem der, hvor der ellers ikke har groet noget igennem mange år. Og det gjorde hun bare ved at bære Jesus barnet derhen. Sangen hedder Maria gennem Tornegård. Thank you.
Ja. En sang, vi har haft i vores repertoire i rigtig mange år, men som stadig er så dejlig at synge, og forhåbentlig også dejlig at lytte til, den hedder Stjerne på sø og strand. Hvordan det alligevel kan gå godt. Kærlighed kan være som en kniv, der skærer ens hjerte til blods. Eller som en sult, der næsten tager livet af en. Men uanset alle genhårdighederne, så tænk på, at den kan også være det lille frø, der ligger i jorden, og som ved solens hjælp gror op som den dejligste rose. The Rose. Thank you.
Tak for det. Nu skal vi jo bruge jeres hjælp til blomstre som en rosengård. Thank you.
tak for hjælpen, og især ikke for lejligheden. Med de hjemmebagte småkager, som Børge igen har sørget for, du er en knæbørge. Skulle der nu være nogen, som rigtig lyder og synge, så har vi faktisk stadigvæk masser af ledige pladser. Især til herrer. Så, nu er vi vist klar til dejlig af jord.